Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til endnu mere nøglekampe på min kanal her. Vi kan så se, EA som altid, fredag aften, udgiver de her nøglekampe her. You know the drill, lad os egentlig bare komme direkte i gang. Wow, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har lavet en intro så hurtigt før, og så i første forsøg endda. Hold da kæft. Anyways, vi kan se her, vi starter altså bare med, ja, lad os starte med at kigge på, hvad vi har af ting, vi kan få. Vi kan se i hvert fald, for at klare den hele, får vi en premium guldspillerpakke, så har vi her alle spillerpakker, det er en shitpakke. Premium jumbo guldpakke, og her har vi premium guldpakke også, og, eller ikke også, det er to forskellige pakker det her, men ja, og så her 1000 mønter og premium guld spillerpakke. Så det er faktisk faktisk okay. Faktisk rimelig decent premium, så jeg kan sige det selv i hvert fald. Så ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang. Vi kan se den første her. Bristol City versus Cardiff City. Vi skal faktisk bare bruge én spiller fra en af de klubber. Så lad os starte med at kigge i championship og se, hvem vi har fra Bristol City. Vi har ham her. Okay, at det er virkelig det bedste, vi har. Cardiff City, der har vi Ricky Lambert. Fantastisk, han kan passe rigtig godt ind faktisk, også fordi han er englænder. Så han tækker også den anden boks, men vi skal bruge én engelsk spiller. Så skal vi bare bruge én valisisk spiller også. Så der kan vi bare lige kigge på noget lande her engang og se, hvor har vi Wales henne. De ligger nok ned, sådan skulle, ja, sådan der. Og vi har Ledley i klubben. Fantastisk, okay, det er super, fordi så gør vi det bare sådan her. Og så skal vi sådan, eller sætter ham, lad os sætte ham hernede. Og så skal vi sådan set bare af Premier League spiller rundt om. Det er dejligt nemt faktisk, okay. Well, det var super easy. Vi er der næsten allerede. Vi mangler godt nok lige et par spillere, det fordi jeg ikke har spillere direkte i de positioner der, men altså, intet problem. Vi finder bare, at vi har Premier League, så lige skal ikke engang være guld eller noget som helst. Det er super easy, så vi smider selvfølgelig bare nogle af vores værste spillere væk. Vi har ham her, Palmer, og så har vi O'Neill også. Ja, lad os egentlig bare sætte de to ind. Det gør intet ved kemien. Overhovedet, det gør den i hvert fald ikke værre. Sætter Palmer ind her også. Og ja, det var den første. Virkelig nemt. Men ja, fair nok. Videre til næste. Jeg tænker, vi kan bare tage med rækkefølge her. Vi har Leicester versus Chelsea. Vi skal bare bruge en spiller fra enten Chelsea eller Leicester. Okay, det er meget nemt. Vi skal bruge minimum to sjældne spillere. 11 Premier League spiller præcis. Og 11 forskellige klubber præcis. Altså 79 vurderinger også. Det er faktisk... Okay, den kan godt blive lidt svær at lave den her. Lad os starte med at kigge selvfølgelig. Hvad har vi fra Chelsea? Vi har Van Ginkel, okay. Og så har vi fra Leicester City, der har vi Mendy og Okazaki, kan vi også godt bruge. Okay, så ja. Okay, vi skal i hvert fald bare bruge to sjældne spillere. Lad os starte med det. Lad os starte med at kigge, hvad har vi af sjældne spillere. Vi skal huske, det skal gerne alle sammen være forskellige klubber også. Vi har de her forskellige spillere. Jeg ved ikke, om vi har nogle andre sjældne. Det har vi ikke, nej. Så det skal i hvert fald, vi skal i hvert fald sørge for, at vi får brugt dem her først. Så lad os starte med at gøre det. Lad os kigge på... på målmandsposten, vi kunne lige så godt, jeg vil lige så bare bruge Forster, der er faktisk CB, jeg tror ikke engang, vi har nok Premier League-spillere i klubben til at klare den her faktisk. Nej, det har vi sgu nok ikke engang. Jamen, det finder vi ud af i hvert fald. Lad os bare sætte spillerne ind med det samme. Lad os lige starte med at kigge sådan, hvad vi har. Vi kan se Winston Reid, eller hedder han Winston? Ja, han hedder Winston Reid. Hvorfor var jeg i tvivl om det? Herovre, højre midt, har vi Jesus Navas, så har vi allerede vores sjældne spillere sortet. Vi kan lige så godt sætte Hendo ind, nu vi er i gang. Har vi andre? Midtbanespillere, vi har, det kommer ikke til at ske. Venstre midt, ikke nogen. Højre angriber, der har vi vi har selvfølgelig ikke nogen venstre og højre angriber. Hvad med angriber? Har vi Marcus Rashford, ham er ikke så glad for at bruge. Der kan vi så selvfølgelig smide Okazaki op, og vi kan bruge Van Ginkel her. Så går det faktisk op. Så langt så godt. Vi har vores faktisk flere end to sjældne spillere også. Lad os kigge, hvad har vi ellers af spillere fra Premier League i klubben. Måske kan det gå op faktisk. Vi har Bufal, kan passende sættes herover. Eller nej, det kan han så ikke, fordi der har vi... Ah shit, der har vi allerede en. Okay, hvad har vi ellers? Vi har Rashford, kan sagtens bruges. Formt kan også godt bruges. Og ellers, Sudor, det... Hvad hvis vi sætter... det var ikke lige det, jeg skulle gøre. Hvad hvis vi egentlig bare sætter dem ind sådan her? Fordi Holland burde jo være sådan mere eller mindre fin nok anyways. Okay. Så mangler vi faktisk bare én Premier League. Okay, så kunne vi faktisk gøre sådan her. Sådan her, ikke? Så sæt ham her hernede. Og så skal vi bare have en sidste Premier League-spiller. Der ikke er for nogle af de klubber, vi har i forvejen.
ham her, hvis han er højt nok rated til at trække det op. Ah, for fuck's sake. 12 seconds later. Okay. Ser man det? Dejlig nemt. Det er klaret. Ja tak. Vi får den klaret. Dejlig nemt. Vi er halvvejs også nu, og vi har den her Marseille versus Monaco, og så har vi Lazio versus Atalanta. Jeg tror godt, den her med Marseille og Monaco kan blive lidt svær, for vi skal bruge 4 stjernede spillere. Det tror jeg ikke, jeg har i klubben til den. Så lad os lige starte med at tage Lazio og Atalanta først. Vi kan altså se super, super, super easy. 11 spillere fra altså, det Serie A. Bare en fra Lazio, en fra Atalanta. 90 i Holland, og der skal ikke være nogen rating på noget som helst. Vi kan bare smide hvilket som helst spiller, inden vi har. Altså, super easy. Atalanta, der har vi, ja, Gomez, super. Og fra Lazio, der har vi... der har vi en del at vælge fra, faktisk. Vi kan lige så godt tage Bastos, fordi... Nej, vi skal ikke engang bruge sjældne spillere her. Nå, fandme, nej, men lad os bare... Så behøver jeg så at bruge Bastos. Så tager vi ham med i stedet for. Så vil jeg hellere beholde Bastos i klubben. Og sådan der, ja. Og så skal vi sådan set bare have fyldt. Så skal vi sådan set bare have fyldt det ud med CA-spil på resten af pladserne. Og et minut senere sidder vi her. Vi er done. Jeg har sådan set bare smidt alle de sølvspillere ind, jeg havde næsten, for CA ind på pladserne. Og så har vi bare, altså har vi en hel masse bare shit-spillere, jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge inden. Basically. Og så selvfølgelig lige ham her, Gomez fra Atalanta, og Dordevic, tror jeg han hedder, ja, fra Lazio. Super easy. 3 ud af 4 done. Mangler en endnu, og det er som sagt den, jeg tror, der godt kan blive bare lidt et problem, fordi vi bruger en spiller fra Marseille, en fra Monaco. Okay, lad os starte med at kigge, hvad har vi derfra. Fra Monaco har vi Silva. Damn, Bernardo Silva, det kunne egentlig... Okay, Bernardo Silva, det kunne faktisk være sygt nok at prøve hans inform. Prøv at overveje, hvis man i en pack eller sådan noget packede Bernardo Silva. Prøv at tænke, hvis man packede ham i sin Foot Champions Rewards, du packede hans inform. Det kunne være super, super sygt at prøve. Man anyways, spøj til side. Shoutout til Opinji, by the way. Hvis I kender ham, subscribe til ham. Gør det fantastisk. Vi har Bernardo Silva fra Monaco. Og hvem er de spiller mod? Det er Marseille. Ja, der har vi Hubertan. Okay, så de eneste krav er sådan set bare, at det skal være guld. Der skal ikke være nogen rating, men bare guld. Så vi har vores to nøglespillere her, hvis man vil. 11 Ligue 1 spillere, men problemet er, at vi skal have 4 sjældne. Og jeg tror ikke, vi har 4 sjældne spillere fra Ligue 1 i klubben. Vi har en her i Brave Raid. Og det ser så ud til at være den. Det er så den eneste, vi har. Okay. Ja. Det er så den eneste, vi har. Så der er vi tvunget til at gå ud og investere i nogle spillere. Så det gør vi lige hurtigt. Og bum, så er det altså hermed gjort. Først og fremmest Motta, Gunnarlons og Gyrkov, eller hvordan man lige præcis udtaler navnet, kan jeg faktisk ikke helt huske, hvis det er der. Men var super, super easy. Og jeg tror faktisk, det her det er nok noget, at det er nok en af de billigste squad betting challenges, jeg nogensinde har fuldført. Det er en nøglig kamp her i hvert fald. Vi gav 850 for Gyrkov, 850 for Gunnarlons og 850 for Thiago Motta. Så hurtig hovedregning, så giver det ca. 2550 coins. Det er meget cheap for at få sådan 5 pakker, så jeg vil sige, for mit vedkommende har det i hvert fald været worth it. Nu skal vi sådan set bare have resten af spillerne ind på holdet. Det eneste krav, som sagt, det er bare, at de skal være guld. Vi har godt nok ikke en højre bak. Har vi nogen venstre bak? Har vi heller ikke. Der må vi så lige finde ud af noget. Vi har heller ikke nogen venstre midt. Hold da kæft, man. Har vi så ikke nogen spillere? Okay, så sætter vi ham herind herop, og så mangler vi... Sådan set bare lige de spillere der. Okay, nu bliver det så spændende at se, om vi overhovedet kan få nok kemi. Ja. Hvis vi starter med at tage ham der. Nu er jeg faktisk i tvivl, skal vi ud og investere mere allerede. Så der er ham der derude, mangler 6 kemi. Okay. Ej, det kan vi godt klare. Intet problem. Vi tager bare Grinier her. Tag ham. Sætter ham herude, går lige præcis op. Intet problem. Fuldstændig calculated, som man siger. Vi har altså klaret den. Bum. Igen, det er sådan 5. gang, jeg har sagt det nu i den her video her, men det var virkelig nemt. Meget, meget, meget nemt. Få en præmie guldspillerpakke, og ja, lad os egentlig bare komme direkte til pakkerne. Først og fremmest en alle spillerpakke, det er en forfærdelig pakke. Skal sige, det er sådan, hvor du får både guld,
sølv og bronze, vi kan se, ikke engang vores guld, altså ikke engang vores rare af guldspillere. Det plejer som regel aldrig at være nogen god pakke det her, men fint at vi får nogle spillere, sikkert nogen her, vi kan bruge til squad building challengene. Blandt andet Æresdivisie, ja, vi får faktisk to, vi kan bruge til Æresdivisionen squad building challenge, så det er sådan okay, det er decent i hvert fald. Vi sender alle kort til klubben selvfølgelig, jeg har ikke forventet, at vi fik noget som helst for den pakke her. Vi har sådan en premium guldpakke, og igen, regner ikke med, at vi får noget som helst godt. Vi får et decent flare faktisk, det ligner en 4-fish rate, det er top pakke. 4-fish rate, ja, det er okay, det er faktisk en ganske fin spiller pack, han går ikke for noget som helst, men det er slet ikke dårligt, overhovedet ikke. For os Old Trafford, for os Apartheid, og os Kvickset, selvfølgelig bare resten. Springer til næste pakke her, premium jumbo guldpakke. Kom så, yeah. Så er det nu, I skal give mig noget. Ikke nogen workout, kan vi få noget andet godt? Okay, ikke noget stormflare. Vi får, okay, Kante, what? Okay. Han går, så vidt jeg ved, går Kante stadig for meget. Jeg går for 25 kort, what the fuck? Okay, wow, det er nok en af de bedste spillere, jeg nogensinde har pakket i de her nøglekampe pakker her. Wow, det var sådan en lille flat, tænkte bare, okay, fuck, vi får ikke nogen godt. Så får vi Kante. Hold da kæft, det er i hvert fald en rigtig, rigtig, rigtig god pakke. Vi gemmer selvfølgelig bare lige alle de vigtige ting her i klubben. Og det skatter resten, det må jeg sige, det var en lækker pakke. Virkelig, virkelig, virkelig tilfreds med den pakke der. Har to pakker tilbage nu. Præmie guldspillerpakke. Fuck, don't walk out her, come on. Vi får en 4 fish rated igen, ligner det for Jens Sommer, det så bare den. Det er nok den værste 4 fish rated, du kan få. For Kishna og Alessandrini, det er bestemt gode spillere, men kan ikke rigtig bruges til noget. Kvicksalder, den sidste dublet, vi har. Ja, og så er det altså nu, hvis vi skal have noget godt. Come on, yeah. Kante, jeg tager gerne imod Kante, det er et fantastisk pull. Men det er bare lige en til. Come on. Nope. Okay, vi fik Gabi. Okay, fair nok. Jeg vil sige, at de sidste pakker her, de to sidste, kunne godt have været lidt bedre, men jeg tager meget, meget, meget gerne imod den cheeky Kante her. Det må jeg sige, ja. Yeah. Okay, ja, yeah. Good job. Så det er i hvert fald en lille fin profit, vi får lavet her. Som sagt, vi brugte ca. 2.550 coins på det, og tjener det hele hjem igen og mere til. Så det er det jeg vil sige, ja, jeg er okay tilfreds. Men udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi at I som valgte sammen. Hvis I er nye video, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og klikke på like-knappen. Det betyder utrolig meget. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og for sidste gang, tusind mange gange tak, fordi at I som valgte sammen. Og vi ses!